I take you to the Webavis. I let you lick the Jyllandspost. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. Vi vil fortælle lidt om Webavisens udvikling, og der har vi valgt at kigge på Niels Brügger, og det han siger om potentialitet og aktualitet og distribution, produktion og konsumtion. Og så vil vi kigge på 3 udgaver af Jyllandspostens webavis fra 1998, 2004 og 2011. Og først vil vi hurtigt definere, hvad en webavis egentlig er, og det er lidt, man kan kort forklare det som en digitaliseret udgave af den trykte avis. Og der har vi så kigget på det her potentialitet, som avisen har, der selve den her trykte avis, og aktualiteten, der så her er udnyttet i og med, at det er lagt på webbet som en webavis. Og Brügger han taler om konsumtion, distribution og produktion, og det vil vi også lige kigge på i forhold til webavisen. Og konsumtion, det går ud på, det er selve brugen af den her webavis. Og det gør det nemmere for brugerne at vælge, hvilket nyhedsstof man vil se, hvor og hvornår. Og man sådan kun vil gå ind på f.eks. Jyllandspostens hjemmeside, eller man vil kigge både på Jyllandsposten og Ekstrabladet, så man har som bruger meget større muligheder for at vælge, hvad man gerne vil se. Og det kan give et mindre dybdegående nyhedsbillede, fordi man selv skimmer det hele, og lige vælger det, man selv synes er interessant, i stedet for at man sidder med den her avis, hvor det hele ligesom er valgt ud, og der er valgt nogle ting for en. Og i forhold til distributionen, altså hvordan de kommer ud, der kan man sige, at det er blevet lidt nemmere, fordi at der er opdateringer 24/7, og der kommer nyheder konstant. Også i forhold til globalisering, vi kan få nyheder fra den anden side af jorden, lige så snart det er sket, nærmest i forhold til, hvis du skulle i en trykt avis, hvor det så måske først vil komme 1 eller 2 dage efter. Og så er der også produktionen, der er blevet hurtigere og nemmere, fordi i stedet for det her med, at man har den her deadline, og man har de artikler, der skal sættes op i layout i den trykte avis, så kan man nemmere bare, når man sidder og skriver det på computeren, så kan det nærmest lægges direkte ind. Selvfølgelig skal der stadigvæk lidt layout til, men det er meget nemmere, og det kræver også færre hænder om det her arbejde, fordi det er nemmere for alle parter, fordi det ikke kræver lige så meget, som det gør, hvis det skulle være en trykt avis. Og så Anne, nu vil vi kigge lidt på de her forskellige udgaver af Jyllandsposten. Ja, jeg vil så kigge lidt på webavisens tekst og interaktionsmæssige udvikling i de her 3 år, 98, 4 og 11. Og hvis vi starter med at kigge på 98, så er der ingen billeder på hjemmesiden, og der er heller ikke nogen hovedhistorier. Der er ikke noget, der er fremhævet mere end andre. Ja, nogle historier, der er fremhævet mere end andre historier. Der er heller ikke rigtig nogen reklamer. Der er lige et enkelt lidt op i højre hjørne fra Sonny Eriksen, men ellers så er der ikke reklamer. Hvis vi så kigger på 2004, så er der kommet en del billeder, og der er meget mere tekst på hjemmesiden. Men der er stadig ikke nogen hovedhistorie. Der er ikke noget, der er vigtigere end andet. Når vi så går ned og kigger på 2011, så er forsiden fyldt med billeder, og der er næsten ingen tekst. Altså, det er billederne, der skal fange os. Og hvis vi kigger på, hvem Jyllandsposten egentlig normalt henvender sig til, så er det middelklassen og overklasse, typisk mænd. Og det er egentlig ikke dem, man sådan forbinder med det her lidt tabloide udtryk, som Jyllandsposten har i 2011. Men det er altså sådan, den ser ud. Og det er i forbindelse med, at den simpelthen er blevet mere kommerciel. Den skal konkurrere med andre webaviser. Ja, og der er også kommet mange flere reklamer, og det har også igen noget med det her kommercielle at gøre. Der er også en fællestræk med de her 3 aviser. De har alle sammen sådan en seneste nyt på forsiden, og det er jo lige præcis det, som Maria også nævnte. Det er det, webavisen kan. Den kan hele tiden holde os opdateret, og vi kan hele tiden få nyheder, og de nyeste nyheder. Ja, det var det, jeg gerne ville sige.